Fuck, det er crime riding, det her, mand. Lo, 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 lo. Vi bare her, ikke? Vi sejler nu bare på, jeg ved ikke, 300-400 meter. Skub til Netto. Så skulle der være alle, der tredje dag i en bag. Så var det første, jeg bare taget til det. Så hopper jeg af, fordi jeg er pro lys. Nej, det er Crime riding! Eller ikke rigtigt. Der var der bare skrønt. Wow! Okay. Så fik vi lige overbalance. Jeg er med i hvert fald. Det er bare at kigge frem. Det var crazy. Og ja, så cykler vi ned i Spar, mand. Woohoo! Det er bare et meget sted. Det er syv kamera, mand. Se lige til... Jeg gemmer et eller andet med, og bare sniger os bare frem. Så er en eller anden, der filmer. Ja. Skal vi ikke... Eller I siger lige til, når jeg skal hoppe af på politistationen. Ej, kør den ud. Ja, jeg kører Kør den igennem. Det er jo Film det. Så bag på mig, og så film næste film. crime riding! Sunriding, spinning, vejsejling, as a passenger. While you are going, riding. Udover det er et smule ømt for benene, så er det altså ikke så slemt det her. Det er dejligt nemt at holde balancen. Det er faktisk godt uden hænder. Det er bare sådan lidt mere stabilt at køre med hænder. Husk også at film folk, der bliver dumme ud. Det er ikke sjovt. Crime riders! Kort fortalt, kort til alt. Vi ejer politigården. Ja, politigården. Der er desværre ikke nogen politibiler. Der var en, der så dum ud. Det var sådan en tysker, det er ikke så slemt. Jeg bliver ved med at være grøn. Oh yeah. Og ja, vi cykler til Bilka for at hente tilbud med 1,5 liter cola for 7,99. Så woohoo! Riding on the boat, even though there is a bicycle way. With no helmet, without no hands, crime. And with cards in my hand. Okay, det er det ikke. De andre er nede og cykle lidt. Vi slinger af med det. Prøv at se, det er vores crime riding plakat. Okay. Altså skide, altså. Det var nogen fra ellers. Var det? Ja. Er I med på, at vi tager i Spar? Nej. Jesus! Bare langsomt. Okay, så kommer det sidste. Kommer det sygeste? Er du klar? Ja. Det bliver langt. Og det bliver tight. Det var kæmpe ting. Crime riding! Fuck, det var tæt. Jeg er en pro. Shit, det var tæt. You sure? Lige om lidt, så ligger jeg nede på jorden med en flækket hjerneskal. Det gjorde ikke meget. Jeg er helt klar. Kom,
Og det fede er, at jeg har filmet, du har sagt det. Bare de sidder her, der er det samme. Jeg er klar til at stå af. Klar, nu kommer en syg bremse. Nå. Jo, jeg skal af for helvede. Han er bange. Lo. Ja, der var slet ikke. Vi troede på, at vi skulle tage i spar. Du har aldrig hørt det, du var foran bagud. Det var fordi, de stod af der højst sandsynligt. Nu. Crime writing session is done. Vi kørte den hard way. Skal vi ikke lige se, om det er et billedkonsultat, mens vi har tid? Hvad fanden kan man zoome ud på den satan her? Hvad? Der var mulighed for at zoome ud. Det vidste jeg sgu da godt. Det har ikke alle hylder, jeg lavede. Ja. Men det er sådan, jeg har siddet fucking bare filmet stort set op i ryggen på Jonas.